jeg kom til verden i 66, var jeg den sidste af tre søskende. Det var der, den glippede. Vi flyttede til Ishøj i slutningen af 60'erne. Det var ikke let. Ishøj var et trygt sted at vokse op. Nemlig. Og i de år blev Danmark et velfærdssamfund med arbejde til alle. Hvad gør man i dag? Også op i 70'erne var der en vis optimisme. Kvinderne strømmede ud på arbejdsmarkedet. Kvinder! Og jeg kan huske, i 76, der åbnede S-togstationen i Ishøj. Det var en meget fin dag, for dronning Margrethe kom til byen, og der var blev musik og det hele. Og vi følte, at nu var vi også en del af Storkøbenhavn, og det var rigtig godt. Jubi! Der var mange nye partier. Med flertal. Og når man tændte for fjernsynet, så var der ofte Glistrup, som tonede frem. Og hvorfor? Danmark var i opbrud. Det kan vi jo komme og sige. Vi gik i hele taget op i, at man skulle tage stilling, og vi var bestemt ikke altid enige i mit barndomshjem. Vi råbte og skreg. Jeg kender ingen større trussel. Dybest set har det vel givet mig en fundamental forståelse af, at der godt kan være andre holdninger til tingene, men også en forståelse af, at det er vigtigt, at man tager stilling. For hvis du ikke tager stilling, så er der altså andre, der gør det for dig. Og jeg får også penge for det. I slutningen af 70'erne, så blev min mor og far, som så mange andre, skilt. Det kan man roligt gøre. Det var hårdt for os alle sammen. Det var ikke let. Men min mor, hun arbejdede hårdt for at skabe et godt liv for mig og mine søskende. Og jeg tænker tit... Og det var næsten det værste. Det liv, hun levede med hver dag at tage S-toget ind til byen, komme tilbage igen, købe ind, komme hjem med de tunge indkøbsposer, lave mad, lave lektier sammen med os, at det har givet mig en respekt for helt almindelige, hårdarbejdende mennesker i Danmark. Jeg håber, I genkender jer selv. Fattige 80'erne havde godt tag i Danmark. Og det var, hvad det var. Og det var i de år, vi begyndte at tale om ungdomsledighed og langtidsledighed. Det har jeg også tænkt over, bare roligt. I det hele taget var 80'erne et årti, hvor modsætninger i Danmark blev for store. Det var kvindernes skyld. Og hvor fællesskabet svigtede. Og det er også derfor, jeg er så bekymret for det, der sker her og nu i dagens Danmark. Fordi vi har krise, og det værste, der kan ske, det er, at vi igen taber en stor del af en generation på gulvet. Er der nogle unge, der aldrig rigtig kommer med? Man lægger vægt på sin uddannelse. Fra 89 til 90, der bliver jeg jo rigtig politisk engageret, og i 92 tager jeg så ud i Europa, til noget, der hedder Europakollegiet, hvor man lærer om europæiske forhold. Jeg fik en masse nye venner, jeg meldte mig ind i Socialdemokratiet, og det vil sige, at ens penge er spildt. I dag har vi kendt hinanden i snart 20 år. Vi har en stærk lille familie, og det vigtigste i vores liv er, som i så mange andres liv, vores to børn. De er vilde. Jeg har været formand i 6 år nu. Og det er formentlig også rimeligt nok, det ved jeg i hvert fald ikke noget om. Jeg tror, det er i orden. Det må det jo være, når de har vedtaget det. Og det er ikke altid sjovt at se sig selv på avisernes forsider. Men jeg har den indstilling, at uanset hvordan det er, uanset hvor hårdt det er, så må man ud af sengen og på arbejde og bare arbejde endnu hårdere. Arbejde. Det nytter ikke noget at give andre skylden, og det nytter slet ikke noget at klynke. Den var kraftedeme ikke gået i min tid. Bare i min levetid er der også sket rigtig mange ting for Danmark. Der har været gode år, der har været hårde år. Og det er vel også det, vi står over for nu. Nogle hårde år. Man må også kunne sige, hvis skyld det var. Det var mænd, kvinder og bøsser. Enhver ved, hvor mange dumheder man begår, og hvor mange fejltagelser man kommer ud for. Men jeg har også en fornemmelse af, at hvis vi løfter i flok, så er der et ordentligt og et godt Danmark på den anden side. Jeg er optimist. Jeg tror på Danmark, og jeg tror på danskerne, hvis vi løfter i flok. Det er en meget ubetryggende tanke at gå rundt med som skatteyder, at der er et eller andet, der er gået riv, rav, ruskende galt. Mit navn er Dan Turell. Tiden er inde til at se sandheden i øjnene.